The South Basement, next of the main source is so much. Because I saw the cell in the rapid, in me good. Can you use the nip in such an out in the go out carry in such an out kill it? Og jeg gør det på dansk, så Helle kan høre, hvad det er, jeg siger. Velkommen, Helle Rabel Hansen. Helle Rabel Hansen er jurist af uddannelse og har en Ph.D. i psykologi, som omhandler mobbeforskning. Jeg mødte Helle for en årrække siden nede på Dadis. Det skal man måske fortælle. Nu har du fortalt det. Nu er jeg kommet til at sige det en sen eftermiddag. Og så fortalte hun hed Rabel Hansen til efternavn. Så Rabel Hansen, du må være Vagns datter. Og det var ganske rigtigt. Det er en underviser, både min kone og jeg har haft på universitetet, og det var faktisk min kones sensor til en speciale på psykologi, og det var så Helle. Helle er en af de mest kendte, mobbeforskere, og som er meget tit i medierne, når der er problematikker, hvad angår mobning og børn og unges trivsel. Helle har hjulpet os med vores strategi mod mobning og tilblivelsen af den, og de undersøgelser, der er blevet gennemført i forbindelse med arbejdet med vores nye mobbestrategi. Helle har været barn og ung her i Nuuk, og har noget familie i Grønland, så hun har tætte relationer heroppe til, og har haft kendskab til forholdene heroppe. Helle, der kan den andre ting, værsgo. Mange tak, Galli, og tak for invitationen til jeres skoleledersamling. Jeg føler mig meget privilegeret at skulle tale til jer, der sidder med så vigtig en opgave. Og oplægget handler om trivsel. Folkeskolen i et trivselsperspektiv har jeg valgt at kalde det. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg skifter min PowerPoint. Den er ligesom stivnet. Der var den. Kan I se PowerPointen? Vi følger med, ja. Det er godt. Jeg vil starte med at fortælle, at trivsel jo ikke kun er i fokus i Grønland, men i hele Norden faktisk efterhånden overalt på kloden i de her år. Og jeg vil prøve at komme med nogle bud på, hvorfor at trivsel er kommet mere i fokus. For det første så er det et udtryk for, at der i det hele taget er en generel øget opmærksomhed, især på psykisk sundhed. Før i tiden var der jo mest fokus på den fysiske sundhed, altså hvordan kroppen havde det, og man fik nok at spise, og man levede et sundt fysisk liv. Men i de senere år, i takt med at vi ved mere om det psykiske betydning, så er der kommet en øget opmærksomhed på psykisk sundhed. Og forklaring 2 på, hvorfor trivsel er i fokus mere end nogensinde før, det er, at vi i dag ved meget mere om, hvor vigtig den psykosociale trivsel er for skoleelever. Og psykosocial trivsel, det er jo både, hvordan man har det psykisk, men også, hvordan man har det socialt. Vi ved i dag meget mere om, hvor skadeligt det er, hvis en skoleelev i lang tid er i mistrivsel, og hvad det betyder for elevens følelse af at have et meningsfyldt liv.
Og nu er det jo fordi, vi er skolefolk, at vi kalder det elever, men vi kunne jo også bare sige børn og unge. Vi ved i dag, hvor skadeligt det er at være lang tid i psykisk mistrivsel og psykosocial mistrivsel. Og den tredje grund til, at trivsel er i fokus, det er, at man har fundet ud af, at den mest skadelige mistrivsel for børn og unge i skolen, det er ensomhed og mobning. Altså den mest skadelige psykiske mistrivsel. Og der skal I lige være opmærksom på, og jeg ved, at I senere hører om den nationale strategi mod mobning, at den måde, vi forstår mobning på i dag, sammenlignet med tidligere, det er, at vi forstår mobning som fællesskabsudstødelse. Tidligere tænkte man, det var noget med dårlig adfærd og svaghed hos individerne, men i dag har vi meget mere fokus på, at mobning er mangler i fællesskabet, og altså ikke mangler hos individerne. Men det er altså ensomhed og mobning, som er det mest skadelige for et barns psykiske udvikling i skoletiden. Og det er jo også det, der er baggrunden for, at der nu er gennemført en national strategi mod mobning. Så man kan sige, at det her trivselsoplæg faktisk handler om noget af det allervigtigste arbejde i forhold til antimobning, nemlig at forebygge ved at arbejde med den psykosociale trivsel i skolerne. Det bliver ved med at drille denne her PowerPoint. Kom den her. Lad mig komme med nogle eksempler på, hvad unge siger om deres skolegang i forhold til trivsel. Og det her er altså fra interviewmateriale i forbindelse med udviklingen af den nationale strategi mod mobning i Grønland. Og der talte vi jo ikke kun om mobning som mobning, vi talte jo det hele taget om det at trives og ikke trives. Og jeg har taget 2 citater med til jer. Den ene, som er Ivelu, 19 år, det er altså unge mennesker, som kigger tilbage på deres grundskoletid, altså deres folkeskoletid. Ivelu siger for eksempel: jeg havde det ikke så godt i skolen på ældste trinet. Altså jeg havde ikke faglige problemer, men jeg blev holdt udenfor af mine klassekammerater, og fordi jeg blev så vred og ked af det, så synes min lærer, at det var min egen skyld, at jeg ikke havde det godt. Det her citat er taget frem, fordi det udtrykker en tendens i vores materiale, og det er, hvordan elever har følt sig alene, ikke at være forstået. De har måske reageret på at have haft det dårligt, på den måde, som vi mennesker jo reagerer på, når vi i lang tid har haft det skidt. Vi bliver vrede, og vi bliver ked af det. Og det er jo ofte det, man så lægger mærke til og kan bebrejde. Og her er der altså en, som oplever at ikke at blive forstået af de lærere, som opdagede, at hun var vred og ked af det. Så har vi Galli på 18 år, der også kigger tilbage. Jeg var meget genert og stille. Jeg sagde aldrig noget i timerne. Og så troede lærerne, at jeg var dum. Det var jeg ikke. Og det vidste mine klassekammerater godt. Jeg følte mig aldrig rigtig tryg nok til at sige noget. Først senere og efter skolen, da jeg begyndte i Majoriak, begyndte jeg at blive respekteret. Det er også et citat, jeg har taget frem, som udtrykker en tendens, en anden tendens, kan man sige, end det Ivalo-citatet står for. Nemlig, at man egentlig godt kan have det meget godt med klassekammeraterne, men have det ellers generelt negativt med at gå i skole, altså have en negativ relation til lærerne, og man kan have en oplevelse af, at man er blevet betragtet som dum, også selvom at klassekammeraterne ikke synes det. Så det her er altså et eksempel på nogle unge, som har været i mistrivsel og stadigvæk kæmper med det. Og det er jo det, der sker, når børn, mens de vokser op, hvis de oplever psykosocial mistrivsel, så tager de det jo med ind i deres ungdom. Og der kan det også præge dem der i forhold til, om de føler sig tryg nok det næste sted, det kommer. Og det er derfor, at vi faktisk kan lære meget af at interviewe unge mennesker, der kigger tilbage, for det siger noget om senfølgerne for at have været i psykosocial mistrivsel. Nu har jeg sagt trivsel rigtig mange gange,
Og vi siger måske også meget trivsel til hinanden, også voksne, der arbejder med børn. Men det er jo ikke det samme som, at vi forstår det samme med trivsel. Hvis man kigger på definitioner af trivsel, der bliver brugt, i øvrigt også i Grønland, når man undersøger trivsel, så bliver trivsel forbundet meget med velbefindende. Altså befinder man sig godt som menneske. Og man forstår ofte trivsel sammen med sundhed. Forstået på den måde, hvis man er i mistrivsel, så er man ikke helt sund. Har ikke et helt sundt psykisk liv. Og så er det sådan, at vi måler trivsel mest ved at spørge individer. Altså man spørger det enkelte mennesker. Det hedder også, at man har en individualiseret metode. Og det er der sådan set ikke noget galt med, fordi det er jo menneskers reaktioner, vi kan lære noget af. Men det man kan spørge, når man kigger, i hvert fald som mobbeforsker og som skoleforsker hen over trivselsfaglighed, det er, at der ofte mangler noget, og det er fokus på de relationelle vilkår. Altså hvordan har eleverne, det menneskerne i deres relationer på deres arbejdspladser og på deres skoler. Vi er ofte mest interesserede i at høre om, hvordan det går derhjemme. Det har vi meget fokus på, men nu er vi ved at flytte det fokus, fordi trivsel ikke kun skabes derhjemme, men i allerhøjeste grad også skabes i institutioner og skole og arbejdspladser. Derfor, altså det at se på trivsel som noget, der mest handler om krop og inde i hovedet, og hvordan man har det hjemme, det er vi nogle ungdoms- og skoleforskere, der har udfordret. Vi har nemlig foreslået, og det er jeg spændt på at fremlægge over for jer, der er skoleledere, vi har foreslået et nyt begreb for den trivsel, der handler om skolegang. Altså et bud på et begreb for skoletrivsel. Og det har vi bygget op med 3x V. Det er der ikke noget fagligt i sig selv, det er mere for at kunne huske det. Vi opfatter det at være i skoletrivsel som oplevelsen, det er det første V, oplevelsen af at være i psykisk og fysisk velvære. Altså velvære, det betyder, at man har det godt. Det kan man sige, at den gamle opfattelse af trivsel, det er der ikke noget galt med, altså man kigger på det psykiske og fysiske. Det synes vi ikke var nok, så vi har suppleret, og det kommer nu. 2, det er det næste ved, at eleverne får adgang til at virke. At virke, det er, at man kan handle, at man bliver inviteret ind i aktiviteterne. At man får adgang til at virke i skolens fællesskaber. Og det er især den faglige trivsel, vi tænker på her. Og hvorfor har jeg skrevet det med stort? Det er simpelthen for at understrege, at vi også her er op imod en vanetænkning. Jeg tror, vi måske alle sammen har medvirket til, os der arbejder inden for skolen, at trivsel, det er sådan noget, man arbejder med uden for fagene. Det er, jeg plejer at sige, jeg er her i Norge i øvrigt i øjeblikket, og der holdt jeg oplæg i går, og jeg gav det eksempel, og jeg siger, det er sådan, vi måske forestiller os lidt mere fredagskage, og lidt mere hygge, og det er jo altid godt. Men børn ved jo godt, hvorfor, og især unge mennesker, hvorfor de går i skole. Og hvis det ikke de fungerer med hele meningen med at være i skole, hele kerneopgaven, ligesom vi voksne har med vores arbejde, hvis man ikke fungerer der, så ryger man i mistrivsel. Derfor er det enormt vigtigt, at vi begynder i højere grad at kigge på skoletrivsel som et spørgsmål om man fungerer i det, der er meningen med skolegang. Om man bidrager i undervisningen, man bliver inviteret til at bidrage, at man ikke er bange for at fejle, at man føler, at selvom man kan have svært ved noget, så er der nogen, der rigtig gerne vil invitere ind i undervisningen, og i at kunne bidrage med det, man nu kan bidrage med, for simpelthen at blive dygtigere. Så det er den faglige trivsel, nummer 2 V handler om. Og nummer 3, det handler om, det er det tredje V, det handler om at være socialt vellidt. Og vellidt, det betyder, at man møder anerkendelse og forståelse. Og hvis man skal kigge på den voksnes ansvar, så er det jo ikke kun, at eleven møder anerkendelse og forståelse hos underviserne, men også at lærerne og skolepædagogerne har fokus på, at skolekammeraterne giver hinanden anerkendelse og forståelse. Det handler ikke om, at vi skal skaffe bedste venner til børnene.
Det er de bedre til selv. Men det handler om, at vi skal gøre skolelivet socialt tåleligt. Altså, at man ikke er bange for at komme i skole, at man ikke er bange for at blive hånet af de andre, eller er mobbet af de andre. At de andre gerne vil høre på en, hvis man laver fremlæggelser osv. Altså at blive mødt socialt venligt. At man inviteres med, når man inviterer til fødselsdage osv. Så det handler altså ikke om at have bedste venner. Det er jo altid godt, men det kan man også få uden for skolen. Men det handler om at være en skolekammerat. Hvad er det for en værdi, der ligger i at være en skolekammerat, der kan give anerkendelse og forståelse? Man kan også sige, at skolekammeraterne er hinandens trivselsbetingelser. Så det er vores bud på et begreb for skoletrivsel, som man måske kan blive inspireret med, når man arbejder i praksis for en bedre skoletrivsel for flere. Er I med mig derude? Jeg kigger på jer i en frimærkestørrelse. Dejligt. Hvis I lige vinker til mig, så føler jeg mig anerkendt og forstået. Tak. Ja. Ja. Men for at sætte et ekstra ben på denne her tænken, så vil jeg sige lidt om noget, I godt allerede ved. Men nogle gange så er det godt, at vi gentager nogle ting for hinanden. Nemlig, hvad betyder skolens udvikling? Hvad for en betydning har skolen for barnets psykologiske udvikling? Og især den socialpsykologiske udvikling. Fordi der er jo 2 skoler i skolen for barnet, ikke? Der er den der med, hvor man kommer over i skolen med sin taske, og der går ind i klasseværelset, 7. A på Ask for eksempel, hvor jeg gik. Og der er en tavle, og der er bøger, og der er et skema, og der er lærere, og der er klassekammerater, og der er eksamen engang. Men det er jo bare den ene skole, ikke? Når jeg træder ind i 7. U, hvor jeg øvrigt gik på Ask, så træder jeg også ind i den uformelle skole, nemlig livet med skolekammeraterne. Og nogle gange så fylder det liv mere end det andet. Og nogle gange kommer de 2 skoler i kamp med hinanden. Nå, men tilbage til listen. Skolens betydning. For det første så sender vi vores børn over i skolen i 10 år. Det er ikke alle, der bliver der i hele 10 år, men 9-10 år. Sådan er det i stort set hele Norden. Men det er jo voksnes fornemmelse for tid. Indtil børn bliver teenager, har de jo en anden forhold til tid, der betyder, at for eksempel et skoleår for en 7-årig svarer til 3 arbejdsår for en voksen. Det er altså meget godt lige en gang imellem at tænke over, at børn har en anden oplevelse af tid, når vi siger, nå, det tog kun et par uger. Et eller andet problem eller en konflikt, så svarer det måske til 6 uger for barnet. Så derfor bliver børn jo også hurtigere grad præget og nedbrudt af psykosocial mistrivsel. Og jeg prøver ikke at sige og bagatellisere, at voksne også bliver nedbrudt, men tid, børns fornemmelse for tid, den skal vi respektere. 2. Ja, eleven går jo fra barn til ung. Det er jo den eneste tidspunkt i et menneskes liv, hvor der er så stor en overgang mellem 2 alder. Det er faktisk i grundskoletiden. Og det er ikke altid, vi voksne, vi husker det. Det er som om, vi bliver overrasket over, at de bliver teenager, ikke? Altså, men det gør de jo. Og dermed får nogle andre betingelser. Og der er nogle elever, der trives godt i yngste trinet, i mellemtrinet, og så sker der noget, når de bliver teenager. Det er jo ikke så mærkeligt, fordi det er jo der, man for alvor får sin sociale identitet. 3. I skoletiden, det er der, hvor de allerfleste får erfaringer med de første længerevarende relationer. Og hvis de ikke selv får nære relationer, så bliver de tilskuere til andres længerevarende relationer. Så de lærer, det er en del af livet. Og de skal være over i skolen. Forestil jer at være tilskuer til andres længerevarende relationer, uden selv at få dem. Det er også noget, vi kommer til nogle gange at undervurdere den betydning, det kan have at stå og være tilskuer
til andres relationer. Og jeg gerne lige her, jeg håber tolken er med, selvom det ikke står på min PowerPoint, give jer et eksempel på, hvor svær skolen kan være, hvis man er ensom. Når børn er ensomme, og unge er ensomme for eksempel til håndbold, så holder de op med at gå til håndbold. De giver det måske lige chancen. Men man kan jo ikke holde op med at gå i skole. Jo, det kan man godt, men så kommer der konsekvenser. Så det sted, man ligesom er tvunget til at være, hvis det også er det sted, hvor man er ensom og har en oplevelse af, at det ikke ændrer sig, det er faktisk farligt for barnets psykosociale udvikling. Det reducerer selvværd og selvtillid. Nummer 4. Skolen er, som vi alle sammen ved, et sted, hvor der er en vurderingskultur. Man skal jo vurderes, hvor langt er man, har man knækket læsekoden, og senere skal man aflægge prøver, og man er jo en vurderingskultur. Men vi skal huske, at især teenagerne jo også er i en anden vurderingskultur. De vurderer nemlig hinanden, så det er dobbelt op på vurdering. Og det er især de her teenager, jeg kan bekymre mig for, fordi at vi synes, vi voksne måske, at nogle af dem begynder at være lidt umulige. Ligefrem uschammerende, og nogen giver os modstand og fingeren og alt muligt. Men inden i dem, og det ved vi jo godt alle sammen, men det kan alligevel være svært at nå, så vil de jo alligevel en gang imellem gerne puttes, ikke? Fordi at livet kan bide af dem. Så den der dobbelthed mellem teenagerens uafhængighed og deres blødhed, det kan vi voksne godt, det kan godt udfordre os. Nummer 5. Jævnaldrende, de begynder at blive helt centrale for især teenagerens skoleliv. Og det er også derfor, når jeg holder de her oplæg og forelæsninger til lærere, at jeg siger til dem, hvis det er teenager, så overvej lige, om I altid skal indkalde mor og far, eller en af dem til et møde, hvis I synes, der er problemer over i skolen. For det er altså ikke længere forældrene, der styrer deres sociale liv. Det er teenagers sociale liv, der styrer deres liv. Så nogle gange skal man måske overveje at indkalde klassekammeraterne i stedet for til et møde. Men vi er ligesom bundet af en skoletradition, og det er hele Norden, til det ligesom altid er forældrene, man vil ringe op. Og de er også vigtige et langt stykke hen ad vejen, men de er ikke over på skolen. Det skal vi huske. Så hvis jeg skal samle de her 5 punkter sammen, der er helt sikkert flere punkter om skolens betydning. Jeg har taget de 5, jeg anser som helt centrale fra et trivselsperspektiv. Så kan man sige, at den gode trivsel betyder, at de her meget vigtige år bliver til byggesten for barnets harmoni i det sociale liv. Og den gode trivsel betyder også mindre skolefravær, og den betyder også skolefastholdelse. Og noget af det allervigtigste, det betyder, at barnet, den unge, får en positiv indstilling til det at få en uddannelse. Og vi ved jo godt alle sammen, at vi deler en udfordring, der handler om, at vi jo gerne vil have flere til at tage ungdomsuddannelser. Så ja. Lidt under 10 minutter tilbage. Ja, hvad mere? Jeg kan godt lige nå det. Men det kan være, at jeg speeder lidt op, og så må tolkene lige protestere. For jeg forsøger at tale langsomt. Dem, der kender mig, ved, det er meget svært for mig at tale langsomt. Men jeg vil godt lige præsentere noget, jeg kalder skoleparadokset. Altså en modsætning. Jeg sætter det lidt på spidsen nu. Det gør jeg af hensyn til en god debat, man kan få af det. Så I skal høre, at jeg sætter det lidt smule på spidsen, men der er en kerne i det, som jeg mener er gyldig, som skoleforskning kan vise. Det er de børn, der vil få mest glæde af skolegang. Det er ofte de børn, vi har sværest ved at rumme, og dem vi ekskluderer. Det er for eksempel børn, som vi oplever aggressive, passive og ligeglade, eller læringslangsomme. Omvendt så de børn, der får mest ud af skolegang, ofte, ikke altid, men ofte de børn, der vil kunne opnå næsten samme læring andre steder end i skolen. For eksempel ved at blive undervist på en hjemmeskole osv., fordi de kan trække på kapaciteter andre steder i deres liv.
Og det her skoleparadoks, det er jo noget, vi bliver nødt til at tale om, og det er jo fordi, at vi mister altså for mange børn i skolen, som ikke kommer, eller ikke bliver færdige med skolen, fordi vi har svært ved at rumme dem. Inden for det hører der også diagnoser, og her er det egentlig bare, at jeg gerne vil give jer den påmindelse, som vi jo forsker i øjeblikket, og det er, at børn, der rammes af social stress, for eksempel har svært ved det sociale i skolen, de ofte viser samme symptomer som børn med ADHD, og vi er faktisk i tvivl om de diagnoser, vi giver for ADHD. Vi er i tvivl om ca. 25% i virkeligheden er ramt af noget andet, nemlig social stress. Så skolen har en kæmpe betydning for socialt udsatte børn. Og for forskning i mønsterbrud, altså dem, der bryder negativ social arv, der ved vi, at på trods af udfordrende barndom, så er der nogle børn, der klarer sig. Og det er dem, der har haft andre voksne end forældrene, som har vist tillid, støtte og forståelse. Og her spiller pædagoger og lærere en fuldstændig afgørende betydning for de børn, der har kunnet bryde et negativt mønster. Så det bedste en skole kan gøre for et udsat barn, det er faktisk at forsøge at give dem så god en skolegang som muligt. Lærere skal jo ikke være psykologer, det er ikke meningen, men de skal forsøge at skabe så gode tilhørsforhold til skolen som muligt. Det kræver noget. Det kræver tålmodighed. Det kræver, at man indfører det, man kunne kalde for de mange chancer strategi, selvom man er et barn, der overtræder nogle grænser. At man husker på, at alle børn som udgangspunkt er læringsparate. Nu kommer der en af de svære. At man ikke bare holder børn ud, men man også holder af. At man simpelthen gør det til en professionalitet og siger, at jeg finder, selvom det barn er så provokerende, eller på andre måder svær at rumme, så finder jeg en styrke i det barn. Det skal jeg gøre for at give det barn en chance. Og det betyder, at man ikke ser de udsatte børn som problembørn, men børn i problemer. Så det er altså problemerne, der er problemet, og ikke barnet. Jeg kan slutte af med denne her. Det er en mønsterbryder, der fortæller. Ja, jeg har 1 slide mere, men lad os lige få mønsterbryder eksempel her fra Grønland. Jeg var et barn, der var meget ked af det. Mine forældre drak, slogs meget, og det gjorde mine brødre også. Jeg husker faktisk, at jeg og mine søskende var sultne, der ikke var flere penge derhjemme. Når jeg kigger tilbage, var skolen det, der gjorde en forskel. Jeg havde en lærer, som besøgte os derhjemme og talte med mine forældre om, at vi skulle vækkes om morgenen og have morgenmad. Den lærer synes jeg kunne noget, og gav mig en masse tro på det. Hun var så sød, at jeg gerne ville være dygtig i hendes øjne. Ja, det blev jeg så. Hun er 38 år, og hun er mellemleder i centraladministrationen i dag i det grønlandske selvstyre, men kunne jo have fået et fuldstændig andet liv. Og her er min slut opmærksomhedspunkter. 1. Håber tolken er med. Lad trivselsarbejdet være en del af det antimobbende arbejde, og omvendt lad antimobbearbejdet være en del af trivselsarbejdet på skolen. Og jo mere eleverne inddrages i skolens aktiviteter, jo mere opnår de stærke tilhørsforhold til skolen. Altså det at opleve tilhør bliver til trivsel. Punkt 2 handler jo om elevdemokrati. Ikke bare spørge elever ind imellem, hvad de synes, men decideret at drage dem ind i skolens planlægninger. Og 3. Jo mere meningsfuld undervisning opleves, jo mere skolelyst. Og den meningsfuldhed skabes især i fællesskab med de andre elever. Så at arbejde for tolerante elevfællesskaber er mit bud på, hvad der er kernen i trivselsarbejdet i skolerne. Altså at arbejde for tolerante elevfællesskaber. Og det 4. opmærksomhedspunkt er at lade det være et pædagogisk og didaktisk mål at beholde og fastholde de socialt udsatte børn i skolen. Det var min afslutning. Tak for det, jeg tror er intens lytning. Tak. Der er faktisk plads til lige at spørge ind til Helles oplæg, før vi går over til gruppearbejdet. Er der nogen, der har lyst til lige at spørge ind til Helles oplæg? Noget afklarende? Ja.
Miriam? Hej Helle. Hej. Du snakkede om at inddrage klassekammerater, når der var et barn, der var ked af det. At inddrage klassekammerater. Ja. Det har jeg oplevet og blev overbevist om selv, at ikke igen at bruge børn som andre børns psykologer, for det kan være rigtig hårdt for dem. Kan du forklare mig, hvad du mener? Ja, jeg tror, jeg er enig med dig, fordi det er jo ikke meningen, at børn skal have den opgave. De skal slet ikke være psykologer på nogen måde. Og jeg ved også nogle børn, der er jo altid nogle meget, meget søde, tolerante børn, som man kan komme til at sige, ej, kan du ikke lige tage imod den nye, og kan du ikke lige trøste med lig, og kan du ikke lige. Jeg tænker det på en anden måde, og det er altså især hos teenagerne, jeg tænker. Det er fordi, det er især teenagerne er begyndt at leve et mere selvstændigt liv sammen med andre teenager. Og derfor er det ikke altid, at selv at når vi indkalder til forældrene til et møde om deres barn, der har haft en uhensigtsmæssig opførsel eller har det svært, det er ikke altid, at det hjælper. Og I skal ikke høre mig sige, at jeg ikke mener, at man skal samarbejde med forældrene, det mener jeg. Men nogle gange så kunne man måske i stedet for holde et lille dialogmøde med nogle af teenagerne, som er omkring det her problem. Det er for ligesom at høre, for det er ikke altid, vi voksne har helt forstået, hvad der sker. Ligesom for at høre deres, og ikke noget med at finde en sandhed, men at høre deres perspektiv. Hvad tænker I? Men især at høre dem om, hvad synes I, vi skal gøre? Og hvad kan I selv gøre? Har I selv nogle bud? Jeg synes tit, vi undervurderer teenagernes evne til at tænke med og komme med idéer. Så det er sådan, jeg tænker det, og det er jo især min interesse for teenagerens problemer, men også at se, hvor lettede de kan blive, når de bliver inddraget noget mere. Men jeg er enig med dig i, at hvis man ligesom forestiller sig, at yngre børn skal ligesom løse hinandens problemer, så kan man måske gøre det værre, hvis det er det, der var din erfaring. Ja. Jeg har lige plads til et spørgsmål mere. Nikolaj? Hej Helle, det er Nikolaj Hellesen. Jeg har et spørgsmål angående det med social stress og ADHD-symptomer, fordi det er ret interessant. Ja. Og noget, som jeg ikke havde nogen fjerneste idé om. Men jeg kommer til at tænke på, at hvis børn for eksempel udviser social stress, skal man så bruge nogle af de samme pædagogiske og didaktiske, hvad kan man sige, læringsredskaber, man har i rygsækken, i forhold til ADHD, i forhold til de her børn, som måske egentlig er et helt andet sted, men er socialt udsat eller socialt stresset? Super godt spørgsmål. Jeg vil simpelthen sige ja. Jeg følger i øjeblikket et lille, det lyder grimt at sige eksperiment, men altså i øjeblikket så er mulighederne for at gøre noget andet i Danmark så udfordret, så man aldrig ved, om det fortsætter. Men der prøver man at gøre det samme med dem, vi mener, der har social stress. Det er 2 7. klasser, hvor der er nogle issues. Og der giver vi dem faktisk nogle af de samme redskaber. Nogle må sidde og dimse med noget, nogle må gerne lige få deres eget rum, og altså lidt mere fleksibilitet. Men ikke som noget, der er skærmet, ikke noget, som man skal gøre bag en skærm, men noget, som ligesom er tilladt for at sænke nervesystemet, og igen, der er ikke nogen færdige resultater, men altså, vi er meget optimistiske på, og det, der er lidt interessant, Nikolaj og jer andre, det er, der er sådan en positiv social smitte, altså der er simpelthen nogle af de børn, som vi ellers havde opfattet som, at det kører for dem, som har bedt om de også må få lov til at bruge de her redskaber, fordi de synes faktisk også, at det havde et resultat for dem. Jeg tror fremover, vi kommer til at se, at nogle af de resultater, vi har for børn med særlige behov, egentlig er noget, der også vil gøre godt for almenområdet. Så tak for det gode spørgsmål. Ja. Og vi siger også tak til dig, Helle Rabøl Hansen, for dit interessante oplæg. Fortsat god skolelederforeningsmøde, eller skoleledermøde hedder det vist. Ja. Ja, det godt. Vi lukker af for dig.
I lige måde. Bye. Bye. Du lægger bare på